Hej og godmorgen. Det er den næste video. Det er påske. Det er langfredag. Klokken er lidt i 7 om morgenen. Resten af familien sover. Så jeg vil lige vise jer, hvad børnene de har valgt at lave her i påsken. Vi har fået et gammelt legehus. Gratis af nogen her i de lokale i byen. Det skulle have været smidt ud alligevel. Så det har vi hentet. Det skal males. Der skal lige sættes tag på. Vi har fået noget hegn af nogle andre. Og så er det simpelthen bare i gang for dem, så de kan få et legehus og få noget sjov ud af det. Så nu tror jeg vil køre til bageren og have et morgenbrød, og så en af vigtige andre. I det her gode vejr, fuglene synger, der skal de op og i gang. Endelig har jeg fået hele familien til at male. Det slap de sgu da meget godt fra. Et gammelt legehus, der blev lavet fuldstændig i stand. Alt i alt har det kostet os 375 kroner. Og det går til maling og til det skruer og to solsikkeblomster. Det har mine unger og min kone klaret her det sidste stykke tid. Og det synes jeg godt nok, jeg kan være stolt af, at de har fået det. Fliserne nedenunder fik vi jo af nogen her fra byen, og legehuset fik vi også gratis for nogen. Så i det hele 375 kroner. Det er bare at spørge på Facebook eller en af de sociale medier, om der er nogen, der har noget stående. Og så er der altid nogen, der siger, at det skulle de smide alligevel. Så kan man komme og hente det, og så kan man få det her ud af det. I den næste video, der vil vi gå i gang med haven og skuret. Vi skal have lavet en gyngestol, rigtig fed. Så husk at se med i de næste videoer. Kan det staves? Kan det laves? Også i genbrug.